Yes. Hej venner. Jeg vil bare lige hurtigt komme med en case, som jeg synes er meget inspirerende, og som jeg har tænkt meget over i forhold til et tværprofessionelt samarbejde, som jeg har oplevet for et par uger siden i et tog på vej fra Flensborg til København. Jeg sad over for en kvinde og faldt i snak med hende, og fandt hurtigt ud af, at hun havde været i Flensborg, men talte dansk. Så jeg spurgte hende, hvorfor hun havde været i Flensborg, og så fortalte hun, at hun lige var flyttet derhen, fordi hun var flygtet fra den danske stat, der gerne ville tvangsanbringe hendes børn. Og derfor valgte at forlade landet, inden børn- og ungeudvalget havde truffet en beslutning. Og jeg sad og snakkede med den her kvinde i cirka 1,5 time omkring, at hun havde mistet al tillid til systemet, at hun var overbevist om, at den danske stat løj og kom med alle mulige sjove forklaringer på, hvorfor den danske stat gerne ville tage hendes børn, fordi de skulle sælge dem videre og alt muligt. Så det var helt klart en kvinde, der var utrolig udfordret og valgte at tage til et andet fremmed land, uden at have nogle relationer der, sammen med hendes børn, for at hun ikke skulle miste dem. Og min pædagogiske vinkel på det her, tænkte jeg kunne være, hvordan kan man sikre, at sådan noget ikke sker? Sådan at man kan hjælpe en familie, der står i en krise, og måske står i en situation, hvor der er nogen, der skal tvangsfjernes, uden at den her kvinde, hun forlader landet med hendes børn, sådan at hende eller hendes børn ikke kan få hjælp af den danske stat. Så det var min tanke. Måske man kan vinkle det på en eller anden måde. Fordi hvad er vores rolle som pædagog i det her? Hvordan kan man møde hende i en SFO for at undgå, at hun ender med at flygte, i stedet for at tage kampen her i Danmark?